Hej alle sammen og velkommen til episode 58 af FootDraft, hvis jeg ikke tager helt fejl. Men det er 58, det er mit bedste bud lige nu i hvert fald. Og ny draft, jeg tænker at draft er sådan det sjoveste at spille lige her det sidste i FIFA 16. Der er ikke så lang tid tilbage, når den her video kommer ud, vi nærmer os stille og roligt. FIFA 17 heldigvis, det bliver spændende. Og mange legender, Xbox, skal vi ikke se om vi kan få en i dag måske. Der er alle ligesom standardvalg. Der er det totale standardvalg, som jeg også brugte sidste gang. Og var lidt at tage en anden i dag og bare prøve at spille uden kanter, fordi det gør jeg hver gang, og hvis jeg ikke går videre, så går jeg ikke videre. Den her skulle være den mest vilde formation, der skulle have snakket om i lang tid, hvis man kan finde ud af at bruge den. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan. Jeg har før brugt den, har også vundet med den, men lad os da prøve den af. Det er gode centrale midtbanespillere og lignende. De her spillere æder med en bunke elendige kaptajner til gengæld, hold da op. Lige jeg tror, vi tager Sterling bare, fordi det er pace, det er en god offensiv midt, og det er det alene Iniesta, men Iniesta har bare så mange bedre kort, at ham tager vi simpelthen ikke. Vi tager Sterling som vores kaptajn. Det skal nok blive spændende at se, hvad det kan blive til. Ja, så kan vi enten køre på stærk link med Kane, det kommer jeg nok ikke til, så er det Lacazette. Kunne være okay, men der tænker jeg også angriber Sanchez, som jeg tror, jeg tager. Bygger måske noget Premier League, hvis jeg kan få nok spillere fra derfra i hvert fald. Det er stoppet allerede her, kan man sige. Så tager vi Giovinco for en pace. Det kan være, vi får nogle gode italienere på central midt. Og ja, så vil jeg gerne til Premier League. Jeg kommer ikke til at tage Pirlo, selvom det er virkelig stærkt link. Han skal ikke spille den her formation, det er 100% sikkert. Nej, jo, sådan okay, uden at være godt. Krychowiak er sådan et solidt valg, det er rart, kommer jeg ikke til at bruge. Så det er ham her, hvis det er, så er der jo links. Han er bare ikke særlig god. Jeg tager Krychowiak. Det bliver den mest underlige draft her. Shit, det er startet skidt. Philippe Louis er et solidt valg, hvis man ikke bare skal have Baines, og så satse på at få en fra Premier League til at spille derude. Hvad gør vi? Vi tager det sikkert. Vi kan også tage Kusawa, så håber vi får mange fra... Ja, ved du hvad, det satser vi. Kusawa er en form, så håber vi får flere fra PSG. Kan vi få det her? Det kan vi, fordi Bonucci vil være okay. Miranda vil være okay, men David Luiz har stærk link både til Kuchovjak og Kusawa. Kan vi også få Thiago Silva, så vil jeg være rigtig glad. Kan vi ikke i første omgang, men vi kan tænke, at vi kan få Otamendi og en mulighed for, at vi kan også få Glick. Det er stærk link. Så er forsvaret sådan set på plads næsten. Han ser faktisk okay ud. 62 hurtighed og 85 forsvar. Lad os prøve det. Glick, stærk link, Polak fra Monaco. Van der Fiel er det åbenlyse valg. Så bare gør forsvaret færdigt derfra, men Dani Alves er jo bare vild. Kan man sige, og det samme med Bellerin for den sags skyld, så det bliver ikke Alves, eller det bliver ikke Van der Fiel. Vi kan selvfølgelig tage Alves og bytte rundt på de, ja, Timothy og Dani Alves bytte rundt på de to, får han et link. Jeg håber, man får noget chemistry. Så hopper Vidal op. Vidal er et fremragende valg i forhold til, at han linker op til Sanchez. Og jeg kan stadig godt nå fra nogle andre. Vi tager Vidal indtil videre, bytter ud med ham, og linker jeg faktisk derop. Ja, kan man sikkert ikke være fuld chemistry, men han er en god central midt i den her formation. Ja, jo. Det er også lige 98 Messi. Åh, hvad gør vi? Ellers tager man Cuadrado og spiller ham derude, men det giver ikke så meget mening. Vi tager 98 Messi. Indtil videre får han den der angriber plads, giver en mere kemi. Han er OK kemi, og faktisk også et okay hold. Selvom det er sådan lidt blandet hold derop. Prøv at tænk, hvis jeg havde brugt kanter. Det er så sindssygt, det sker næsten hver gang. Vi tager Ronaldo. Han kan få lov at blive den første indskifter til en angriber plads, hvis det er. Harry Kane er det stærke link, hvis jeg bare skal køre lidt chemistry. Salah, nej, Kadir, nej. Lad os tage Harry Kane. Det kan være, at jeg smider ham ind til at få chemistry til at starte med. En god sub i forsvaret. Han kommer heller ikke til at spille. Altså holdet skal sådan set ikke laves meget om, men der jeg får nogen, der passer ind i positionerne på holdet. Så er der Adulis. Lad os da bare tage den. Han kan altid spille, hvis det skulle være. Kom med et eller andet godt. Pogba. Pogba egentlig. Nu du siger det. Han linker op til de Premier League gutter i stedet for Vidal. Samtidig linker han også ned til Kusawa. Modric giver ikke meget mere mening end så meget andet. Ved du hvad, lad os gå med United Pogba. Så får han den der plads, der giver 9 mere kemi. Det er fremragende. Og målmand. Ja tak. En jammer. Hvad end han hedder. Vil jeg hellere bruge. Areola vil jeg også gerne bruge, men det er ikke nogen links. Det kan man ikke til. Vi så har ham 88 rated, han tager hans plads, det giver ikke mere kemi, men det er forhåbentlig en bedre målmand i hvert fald. Jeg tror holdet kommer til at se sådan her ud, det blev en blanding af en hel masse ting, men det er også ideen, at jeg tog en anden formation. For simpelthen bare at spille med nogle andre spillere, det skal være en lille smule sjov, der ikke altid bare alt for
for kedelig med det hele samme. Jeg ved, at der er nogen, der gerne vil se Messi og Ronaldo hver gang. Jeg lover for, at de nok skal komme til at spille, men der er selvfølgelig bare ude i første runde, så er det måske ikke så meget. Men Messi og Ronaldo 98-versionerne, begge to Team of the Season, Team of the Year. Holdet er Premier League et godt stykke af vejen. Og så går der noget PSG i fransk liga, og så har vi lige Dani Alves og Vidal. Og grunden til Vidal spiller, han linker faktisk lidt til Sanchez. Og så er han bare en fantastisk spiller til den her formation. Og vi fik stadig ikke en legende. Det er godt, at vi har været lidt træls. Spiller en del på Xbox, så det er sjældent, jeg får legender i min draft. Så til den første runde i dag møder vi en, de har en gæst med, og de har et 190 rated hold. 3-4-3, det er nok den formation, jeg havde at spille mod allermest. Griezmann, Benzema, Neymar, Ronaldo, Messi, Kroos, Pepe. En af de gode versioner af det standard La Liga hold. Nej. Glem det. Det er et skud fra sådan 35-40 meter. Hvordan skulle den nogensinde gå ind? Jeg undrer mig heller ikke rigtig med den formation. Dybden til Kane, skyder, scorer. Og derfor beholdte jeg Kane på banen. Ikke fordi, at Ronaldo ikke er bedre, men har bare en idé om, at det der Harry Kane-kort burde have så gode afslutninger. At hvis man får ham ind for en chance, så er der mål. Og det klarer han. Første forsøg til ham. Og et fint lille mål. Det er lidt tilfældigt. Et fint spil igennem med Pogba, men hopper lidt. Og så glider han. Spejler han over målmanden. Sanchez samler den op. Afsted. Ja tak. Åh, det er vildt lavet Sanchez. Hvor er det sindssygt lavet Alexis Sanchez. Yes, man. 33 minutter er gået. Det æder med et spin move, det vil jeg tænke på at overveje. Ind, rundt om og forbi Ronaldo og så ydersiden op i hjørnet. 2-0. Du. Jeg kunne bare pokke bare på noget, så ryggen til mål. Ej, der må give den væk. For at skyde afsted, men det er godt langt over. Kan du selv vinde hovedstidsduel mod så godt som alle. Sanchez, dybden til Sterling. Ronaldo prøver at følge med, finesser den 3-0. Det her hold fungerer virkelig, virkelig godt. Folk løber godt, og Sanchez, Sterling, Kane han der også scoret. De tre forreste fremragende. Det er ingen af de bedste rated spillere. Det er ikke nogen Ronaldo, ikke nogen Messi. Ej, Sanchez han kører rundt med Pepe. Kører rundt med Pepe og de andre. Sanchez. Okay. Hvad sker der for Alexis Sanchez angriberkort? Jeg har godt nok ikke brugt det før i år, men det der det er jo for latterligt at se på. Vi får det. Han kan ikke miste bolden. Pepe er på ham. Den der i kropsstyrke. Hold nu kæft, mand. Der rundt om. Skulle finde det igennem. Kan ikke skubbe sig bolden, men det var. Ui. Sæt. Spin. Ball roll. Ej, godt reddet. Fine finde ud på sidelinjen. For mig at gå nemt forbi ham. Åbenbart. Fortsat. Giv den der lobbold, der går ud fra, den går ind. Yep, 5-0. Så kan du lære det. Eller I lærer det. De spiller altså træls. Jeg forstår ikke, hvorfor de bare ragequittet. Så kører jeg load ned i bunden. Er de måske skrevet alligevel? Eller også mister jeg forbindelse. Det ville være super ved 5-0 til mig i første runde. I hvert fald en eller anden røv ud. Jeg håber ikke, det er mig. Det var den super ragequit efter 5-0. Noget engang for spillet Messi, men fair nok. Og som statistikken viser, har jeg sjældent været så effektiv nogensinde før i mit liv. Jeg får også lige en meddelelse fra dem. Ja. Se, der er noget sjovt at sige. Lebs du vom Lok? Hvis jeg kan tysk, så står der lever du af held eller sådan noget. Altså, Lok er selvfølgelig engelsk. Men jeg tror, det står lever du af held. Jeg ved ikke helt, om man kan kalde det held, at jeg bare sådan kører ham fuldstændig, dem fuldstændig ned så mange gange. Men fair nok. Vi tager den og går videre. Der er nogen, der ikke var tilfreds med, at jeg vandt i hvert fald. Det skal der også være plads til. Så anden runde i dag. Og hvad møder vi her? Vi møder det her hold. Det er så bare femmandsforsvar med Ronaldo og Bale op foran Insigne på højre kanten og Maicon på højre bak. Og lidt Premier League i forsvaret, og så venstre siden af mest La Liga. Det er meget standard. Femmandsforsvar er også svært at spille mod. Hovedstød til ham. 1-0. Gareth Bale på hovedstød efter indlæg fra Toni Kroos, tror jeg det ser ud til at være. Ja, for pokker. 94 rated Bale som angriber, eller 93 var det vel, måske. Dani Alves trækker forbi skyet. Ja, det ved du da ikke. Det var da forsøg på at score et eller andet side mål. Det er ikke så Gareth Bale, den gang, der spiller midt af midtbanen. Ja, ord. Scorer han virkelig igen. To. Nej, godt redder den hjemme. En to Ronaldo. Finesse. En redning, mand. Hvem havde han i mål? Det har jeg allerede glemt. Nå, fint spil. Jeg får den chance i hvert fald. Ronaldo på frisparket, rimelig langt udefra, den er også sparket op på overlæggeren, hold da op. Han er godt nok ikke helt dum, ham er.
Skaber mange fine chancer og spiller fornuftigt. Der. Der er Ronaldo. Ball roll. Skyd. Åh, det er vanvittigt sparket. Fornuftigt spil, jeg holder fast i den. Forsøger at lade være med at give den væk til en kontra. Og er den så sparket ind derfra, det er mit held. Men vildt nok. Fint spillet ned, to gange ball roll, vælger bare at tage skuddet, den sidder helt op i hjørnet. Den spiller den for satan. Ind i feltet, døde, samle op. Og igen har der ikke straffet, på trods af at jeg bliver nærket i feltet. Skud. Hvilken redning er det der? Det er anden gang i kampen, han har en eller anden psykoredning, det kræver, det er derfor. Ja, ramme overlægeren. Sådan, godt spillet. Får ikke lov at gå direkte igennem her. Glem det. Sådan, fint. Hæt den ud. Åh, Ronaldo kommer rent faktisk først på. Hætter den heldigvis over. Jeg går der ikke ud fra det hjørnespark, når han kommer klart først på den. Altså, hvad er det? Shit, den flugter. Forflade med at sige. Læg den ind. Tak. 2-1, 76 minutter spillet. Det er en fremragende bold, der vi dalte, men det ved... Okay, det var ikke Messi. Det var Sanchez. De er begge to ikke alt for høje og sådan rimelig dygtige. Men fint spillet. Fra en chilener til en anden en. God hold. Holder godt fast også. Banker den op en god tæmning. Foran. Snyder. Ja, hvad du gør. Lægger den til Vidal. Fines. Tak. 3-1. Godt spillet. Overskudsagt i andet, så der er en pæk det hele med frem. Får heldigvis fat i den, og jeg tror også en rage quitter. Hvorfor er folk så sure i aften? Det gider ikke at spille en kamp færdig, bare fordi de er bagud. Altså, hvis jeg ikke gjorde det, så er jeg under at tage mange kampe. For eksempel den her. Jeg kommer bagud, ender lidt med at komme foran 3-1. Og han smutter fra kampen. Jeg vil sige, en solid kamp fra min side af, på trods af, at jeg ikke har alle spillere eller alle chancer, så styrer jeg lige helt anden halvleg, fordi han har flere skud på mål, han brænder bare virkelig mange chancer. Og for en gang skyld er jeg mere effektiv, end jeg plejer, det fungerer ret godt i dag. Scoret på 5 ud af 6 skud i den første kamp, og 3 ud af 6 i den her kamp, altså skud på mål trods alt. Så for det skal være løgn, så er vi nødt til tredje kamp med det her hold, og vi møder så et vanvittigt hold igen. 99 Ronaldo, 98 Messi, og så er det Vardy i Team of the Season også, ud af det et fuldt La Liga-hold med Team of the Year. Modric og Alves Team of the Season og Chirano Navas. Nå, hvem kan tage dem? Jeg sætter det næste spørgsmål. Pogba. Hvorfor ikke? Banker til den ned i hjørnet. Det er så godt sparket. Pogba. Manchester United versionen. Scorer til 1-0 for os. Efter 14 minutter på et fint frispark. Rimelig langt udefra, men jeg har en idé om, hvor den skal sparkes hen. Og den sidder også fint nok. Lidt lavt godt nok, men han kan ikke nå ned til den. Hold kæft, han spiller kontrafodbold. Ind og runder snart med at gå ned og spille ultra-defensivt, bare fordi han har der ingen intention om at spille fremad, medmindre det er på en kontra. Han får heldigvis ikke 1-1 der. Han kommer tættere på, trods alt. Nej. Åh, det er fint løbet igen, han scorer alligevel. Så havde jeg stenet lidt og forventede ikke, han scorede på den. Det gjorde han heller ikke i første omgang, men når han så bare får den perfekte repost til Messi, fordi den rammer stolpen. Det er det eneste sted, jeg ikke har en forsvarsspiller. Kutjobjak, det er fremragende en mand, der nærmest ingenting har, ingen driblinger og afslutninger. Så gør han det der alligevel, godt løbet i dybden af min defensive midt. Afdribler også lige en mand og lægger en stille og rullet ned i hjørnet. Nej, ikke plads til Modric. Det tager på en skor, den der. Fint driblet baglinjen, jeg formår. Og få den holdt op, målsparket det. Jeg er jo ikke måden at score på et hjørnespark. Du kan jo ikke bare trække den væk. Nå, fair nok. Det giver vel frispark godt. Det giver ikke nogen mening, det skete også for mig i. Var det sidste episode af draften også? Det tror jeg, det var. Det er jo en fin tackling. Den rammer sådan lidt sent, sådan da han vælger at trække bolden væk fra sig. Ja, bare løb mig ned. Det må man også gerne. Så er der sikkert også et ace-mål. Nej, jeg må rent faktisk få den. Glem det. Det kan stadig nok blive ret ace, det her. Så hvis jeg ikke finder at dække op, det kan jeg ikke. 2-2. Får et rødt kort, og får til gengæld også bare alt imod mig lidt kort øjeblik. Noget til mere at sige. Ses. Ball roll. Spin. Finesse. Kom nu. Oh god. Det var en flugt derfra. 5 meter. Ej, jeg klirer den heller ikke så det godt lige nu. Det er også på det som min egen fejl, kan man sige. Men alt andet lige nu er godt nok ikke. Ikke noget jeg har kontrol over. Messi skyder og scorer ikke. Vi går i overtid på 2-2. Ronaldo sad. Den går bare lige igennem min spiller og scorer til 3-2. Jeg har ikke noget at sige til den her kamp. Efter jeg fik et rødt kort, så har jeg ikke haft en chance. Altså, ja. Med pokker, fint nok. Videre. Det var det.
Om det er vel også over tiden. Ja, jeg er færdig. Taber 3-2. Det er sikkert fortjent nok. Jeg har bare alt spiller i hele kampen. Sikret til mig til at få et rødt kort, som er fuldstændig ud af skide. Jeg har ingen chance i den her kamp. Jeg styrer det bare, indtil jeg har et styr og spillet. Jeg styrer det bare og fører det, indtil jeg kommer på, på 10 mand. Nå, men det betyder, at det her lidt pakkerne for i dag. Lad os se, hvad vi får. Det er Premium Jumbo guldpakke og en Premium guldpakke. Det er ikke så skide godt. 7,5K og en 15K pakke. Tæt på videre til fjerde runde med et andet hold. Det var super sjovt at spille, men den sidste kamp blev frustrerende, fordi den blev ødelagt af et dårligt spil og et rødt kort, som jeg ikke helt synes var fortjent. For Mario Gomez her fra Fiorentina. Han har skiftet spillet, han ikke i Besiktas, han måske var tilbage fra en lejeaftale eller hvad end der lige er sket. Så er den 15K pakke lige til at slutte af på her i episode nummer 58. Så faktisk gik fint nok, det var sjovt at holde spillet med. Og ja, pokker, det er jo en dårlig pakke. Hold, jeg skaber her sjældne sølvspillere i 15K pakker. Jeg vil bare gerne sige tak, fordi du med. Husk endda at smide like på episoden. Det var en helt udmærket episode. Jeg kunne faktisk godt lide at spille med det. Så fik jeg et anderledes hold, og nogen spørger efter, eller hvad man laver der liga nogle gange. Det blev alligevel lidt liga. La Liga og Ronaldo og Messi, så de fleste har vel fået, man håbede på at udholde en draft-sejr. Det var sådan det eneste, der manglede. Husk endda at gå ned og abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede gør det. Så kan I se de videoer, når jeg uploader noget nyt. Og udover det, så ses vi i næste video.